Cornelis Norbertus Geisbrecht er interessant for Statens Museum for Kunsts samlingshistorie, fordi han var heroppe og var kongens maler i 4 år. Fra 1668 til 1672 udførte han en række helt unikke malerier, som det her er et eksempel på. Det er trompe l'œil, det vil sige, det er en genre inden for stilleben, maleriet, som er særlig virkelighedstro. Trompe l'œil betyder at snyde øjet, og det er fransk. Geisbrecht har malet et portræt af Frederik den 3. her, og han har malet sig selv i en anden miniature her. Og en tredje miniature er ufærdig. Måske var det den næste konge, Frederik den 5., der skulle ind i det her portræt. Hvem ved?